Hver 17. oktober forenes verden for at belyse to neurologiske tilstander. Arvelig spastisk paraparese og primær lateral sklerose. I dag er ikke bare en anden dag. Det er en global erklæring, en solidaritetshandling fra patienter, familier og støttespillere. På alle kontinenter har patientforeninger bedt Verdens Helseorganisation og de Forenede Nationer om at proklamere denne verdensdagen. Foreningen af disse 17 patientforeningerne fra 15 forskellige lande repræsenterer håb, enhed og kraften i fællesskabet og de, som er berørt af disse sygdommene. Men denne dagen handler om mere end at skabe bevidsthed. Det er en hyldest. For over 100 år siden vandt Camilo Golgi og Santiago Ramón y Cajal Nobelprisen i medicin. Camilo Golgi, kendt for opdagelsen af diktosomer og sin innovative fagemetode, som hjalp Santiago Ramón y Cajal med at udvikle neuronteorien. Neuronlæren er den grundlæggende ideen i dag, ifølge hvilke neuroner er den grundlæggende og funktionelle enheden i nervesystemet. Teorien blev udviklet af Santiago Ramón y Cajal på slutten af det 19. århundrede og postulerede, at neuroner er diskrete celler, ikke koblet for at danne et væv, genetisk og metabolsk distinkte enheder, som har cellekrop og udvidelser som aksoner og dendritter. Og at neuronoverføring altid er envejs, fra dendritter til soma og diretter til aksonets forgreninger. Opdagelserne til begge forskerne lagde grundlaget for moderne neurovidenskab og afdækkede mysterier, som fortsat vejleder forskere, lejere og familier i dag. Tænk bare på, at det anslås, at over 560.000 mennesker over hele verden lever med familiær spastisk paraparese, og mellem 80.000 og 160.000 med primær lateral sklerose. Alt for længe har disse tilstande gået ubemærket og efterladt patienter og familier på leting efter svar, støtte og forståelse. Derfor er denne dagen vigtig. Vi vil huske, hvad vi søger. For det første, øge bevidstheden og hjælpe samfundet til at se os. For det andre, uddanne, fordi kundskab er magt, specielt i sjældne sygdommer. For det tredje, give støtte til hver patient, hver omsorgsperson, hvert familiemedlem. For det fjerde, fremme forskning, slik at behandlinger og en dag kurer kan blive reelle muligheder. Og til slut, fremme internationalt samarbejde, fordi sammen er vi mye stærkere. Denne erklæringen gøres ikke alene. Den støttes af organisationer fra Østerrige, Australien, Brasil, Canada, Danmark, Frankrig, Tyskland, Italien, Nederland, Norge, Spanien, Schweiz, Sverige, Storbritannien og USA. Hvert logo, hvert navn fortæller en historie om engagement og håb. Og vi er ikke alene. Vi har støtte fra FEDER, den spanske føderationen for sjældne sygdommer, og ASEM, den spanske føderationen for neuromuskulære sygdommer. Spaniens helsedepartement støtter os. Minister Mónica García Gómez har udtrykt sin fulde støtte og sikrer, at disse sjældne sygdommene bliver set, hørt og forstået på højeste niveau. Vi har set på mange arrangementer, møder og øjeblik, hvor patienter og familier samles, deler historier, styrker sig og finder glæde selv i møde med udfordringer. Det er i disse smilene, disse møderne, disse milepælene, hvor jeg ser vores fremtid. En, hvor ingen bliver efterladt, og hver stemme tæller. Så denne 17. oktober, lad os hæve vores stemmer, forene vores hænder. Lad os jobbe for en bedre morgendag for alle, som er berørt af arvelig spastisk paraparese og primær lateral sklerose. Sammen er vi mægtige. Sammen kan vi forandre liv.